det sætter nogle tanker i gang, fordi der er sådan set ret meget at lave, når man går. Så jeg brugte tiden op på at gå og tænke over, hvad jeg havde herhjemme, og hvad jeg egentlig godt kunne tænke mig at prioritere. For eksempel prioritere min familie mere. Og i stedet for at have for mange sportsgrene og for mange aktiviteter i gang på én gang, jamen så skærer det fra, og så fokuserer på én ting. Så valgte jeg at så fokusere på løb i stedet for. Og på den måde så skaber jeg også mere tid til min familie og til mig. Det har jo helt klart skubbet mine grænser. Altså, og det har jo været en øjenåbner for mig, at jeg egentlig ligesom har savnet lidt det her med at så komme ud og lade telefonen og det ligge, for eksempel. Og så tage på tur, og så bare være så klichéagtigt at være et med naturen, som man siger. Men bare være en tur. Det kan bare være en tur i skoven. Det kan være så simpelt. Og så bare hygge sig, og så være der.